Hej og velkommen til en ny episode af Sims. Det her det er Fede Flemse. Er det en fugl? Nej, det er Fede Flemse. Okay, lad os komme i gang. Vi er helt friske her. Okay, det var vi så ikke alligevel. Så det kunne jeg godt komme op. Og når jeg lad mig lige præsentere mit flotte hus her. Jeg har brugt rigtig lang tid på det, så det passer lige til nabolaget. Det gør det. Fuck ved hende der. Jeg går bare i seng. Det kunne være, at man skulle købe en computer eller andet, så du kan skaffe dig et job. Nå, lad os bare gå herover og se, om der er nogen, der vil have besøg af mig. Bank på dør, bank. Der bor ikke nogen her. Er der ikke nogen, der bor her? Jeg er den eneste, der bor i det her nabolag. Jeg er bare så forever alone. Vi bliver nødt til at rejse. Hvis man bare kunne rejse til Mallorca. Og en god bitches. Fuck, et flot hus. Det er ikke pænere end mit. Det skulle da her, jeg skulle have valgt at bygge mit hus. Det passer meget bedre til det her nabolag. Fuck, der bor ikke nogen her. Fuck. Helvede. Natklub. Er der en natklub? Skulle det her forestille sig at være en natklub? Fuck, laver ham der. En ny dans. Prøv at se lille hardcore Flemse. Prøv at få venner. Det lykkedes ikke. Helt ligesom i virkeligheden. Lad os lige tage noget musik ind over det her. Det der, det er bare en af de der forever alone typer på natklubberne. Flemse. Fuck, det er godt valg, jeg har valgt der. Og så går du bare, lad være. Yeah. Jeg så bare venter på, at Flemse kommer til. Hvad fanden er det, hun tænker på? Hey, what's up, man? Jeg skal fucking have en øl. Gider han ikke give mig øl, fordi at jeg lugter? Skær der. Han taler om bøger, og jeg taler om mad. Standard. Nu går det helt amok. Holy shit, mand. Der er en grund til, at han lugter så meget, jo. Er jeg bare den eneste, der danser her, eller hvad? Er der ikke nogen, der vil danse med mig? Shit, han er helt vandig, så bliver det bare gult. The fuck? Der var ingen mennesker på biblioteket. Det er realistisk. Så overnatter jeg bare lige her på biblioteket. Det er da lige meget. Hvad fuck er det? Fuck, hvor er det nice. Er det hans lort eller ham selv, der lugter? Jeg tænkte bare, hold en fed kæft, nu går jeg. Jeg skal gå i bad eller et eller andet. Har jeg ikke et bad, jeg må låne her? For helvede. Der er jo ikke nogen mennesker nogen steder. Der er sparet sig hjem. Hvorfor har jeg ikke noget bad? Det var faktisk også rimelig dumt af mig, ikke? Sådan der. Selv. Penge. Fuck, men jeg skulle ikke råd endnu. Hvor meget får jeg? Fuck, men jeg er stadig ikke råd. Noget jeg kan sælge her, eller hvad? Fuck, jeg er fattig. 9.000. Okay. Shit. Men jeg skal have en fucking lorteseng her. Ej, hvor det pynter nu. Skal jeg have nogle fucking planter. Det pynter bare fucking meget. Jeg har grimt spejl. 65 kroner. Kan jeg lige se, hvor pæn jeg er. Den her grimme kommode, som jeg ikke ved, hvad jeg skal bruge til. Stor metalhætte. Der fuck alt det her for noget lort. Jeg har nogle fucking tæpper. Pynter bare vildt meget. Jeg skal have et træ. Ej, det pynter. Sådan lige ved siden af huset. Lige der. Ej, hvor er det pænt. Jeg kan ikke engang få det indenfor. Fuck, et kæmpe træ. Det skal bare være lige der. Kæmpe. Fuck, det er nice. Fuck, nu er det pænt over det hele. Jeg skal have nogle hække. Fuck, det er pænt. Køber bare et fucking køkken. Fuck, det er grimt, det gider jeg sgu da ikke have. Ja, okay, nu overgår det her 100% alle de andre huse. Nu gider jeg faktisk ikke mere, så jeg smutter bare. Skriv det for helvede. Skriv spil ned i kommentaren, og så vil jeg prøve at se, om jeg vil købe det eller et eller andet. Godt. Hej.